low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with Hi, alle sammen, jeg heller Jessa, og velkommen tilbage. Jeg er hjemme nu, men i morges skulle jeg på arbejde. Og jeg tager bussen cirka klokken det halv to. Så det er kun 4 timer i dag. Og jeg arbejder nu, jeg arbejder kun en dag om ugen. Fordi jeg skal bo ekstra til at lære ekstra dansk, fordi jeg har eksamen på onsdag. Så jeg er lidt bekymret og meget nervøs, fordi jeg ikke går med at snakke eller skrive dansk. Jeg har meget problemer med ordstilling. Så jeg håber, jeg kan bestå, så jeg kan fortsætte med at gå på VUC bagefter. Så jeg er dansk uddannelse 2-6. Det er den sidste modul for dansk uddannelse 2. Så held lykke til mig selv. Og mange tak. Hej hej alle sammen.